Hej, det er mig, der er Søren A., tryllekunstneren. Når jeg er ude at trylle for folk, så kommer de altid op til mig, når jeg er færdig med at trylle, og stiller mig en masse sjove spørgsmål, og et af dem lyder, hvorfor? Det har jeg ikke tænkt mig at svare på i dag, det spørgsmål. I stedet for vil jeg svare på et af de andre spørgsmål, og det lyder, hvorfor hedder det tryllekunst? Og for at svare på det spørgsmål har jeg taget et billede med her, et maleri af Van Gogh. Altså ikke af Van Gogh, men han har malet det. Han har i 1881 malet sine gamle støvler her. Og jeg vil nu demonstrere, hvad forskellen er på trylleri, altså tryllekunst, og kunst. Det her, det er jo kunst. Det er der nogen, der mener. Og det her, det er tryllekunst. Så man kan godt sige, at der er en sammenhæng mellem kunst og trylleri, så derfor hedder det tryllekunst.